Hey venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til den her video, som bliver den første i 2021. Den her video kommer til at være ren inspiration, motivation, good vibes, alt det der, og jeg ved godt, hvad I tænker. Skal hun nu til at øvle om det der new year, new me bullshit, jeg hører alle steder fra, og frygt dig, det skal jeg ikke. Jeg må indrømme, at jeg er en af de typer, der bliver ramt af sådan et ekstra skud motivation og inspiration, når vi når årsskiftet, men det er ikke sådan, at jeg sætter mig en hel masse nytårsforsætter og lover mig selv, at jeg skal tabe mig 400 kilo inden sommer og løbe et halvmaraton ind i morgen. Overhovedet ikke. Det er ikke det, vi skal snakke om i dag, venner. Så bare rolig. I dag har jeg bare tænkt mig at snakke lidt om, hvad jeg gør for at skabe så gode rammer som overhovedet muligt for et godt år og for at kunne nå mine mål. Og jeg har også tænkt mig at snakke en lille smule om, hvad mine mål for 2021 egentlig er og hvad man kan gøre for forhåbentlig at opnå dem. Hold op. Jeg håber, vi kan være med til at inspirere hinanden og at jeg måske kan give jer nogle tips og tricks og råd til, hvad man kan gøre, hvis man ikke rigtig ved, hvordan man skal gribe det hele an. Jeg har lavet en liste over perfekte aktiviteter at give sig i kast med, når man står over for et årsskifte, et nyt kapitel i sit liv, eller man bare trænger til, at der skal ske et eller andet, og at man føler, at man sidder en lille smule fast. Det første, jeg har skrevet på min liste, er bare ordet declutter. Det betyder basically bare, at man rydder op i alle sine ting. Jeg ved, at der med sikkerhed sidder nogen, jeg er selv skyldig, der har et klædeskab fuld af tøj, de ikke bruger. Enten tøj, de ikke kan passe længere, tøj, der overhovedet ikke er deres stil længere, eller tøj, der bare in the first place var et kæmpe fejlkøb. Og der findes seriøst ikke noget bedre i verden, end at få ryddet ud i alt det, man overhovedet ikke bruger. Så er der også plads til noget nyt. Nej. For ellers så føler jeg lidt, det hele tiden sidder i baghovedet, at åh, jeg skal også huske, og hvorfor fylder det også så meget, og jeg burde også gøre orden, og bla bla bla. Og det gælder ikke kun tøj, det gælder også i ens skrivebordsskuffer, det gælder i ens køkkenskabe, det gælder i ens noter, ens papirer, ens indbakke på computeren bare kan være virkelig rart at få ryddet ud i. Den anden ting, jeg har skrevet på listen, er at give sig selv nemmere sejre. Og hvad mener jeg så med det? Nu skal du høre, hvor jeg er glad for, at du spørger. Jeg er sikker på, at der sidder rigtig mange derude, der har en eller anden drøm eller et eller andet mål for 2021, men ikke rigtig lige helt ved, hvordan de skal gribe det an. Måske du sidder der og tænker, jeg vil faktisk bare rigtig gerne løbe et halvmaraton inden året er omme, eller jeg kunne rigtig godt tænke mig at tabe mig 5 kilo, eller hvad ved jeg, der skal nok sidde nogen derude, der har det sådan. Hvis man tager udgangspunkt i mig selv og min egen løberejse, ja, jeg er begyndt at løbe. Jeg startede min første tur ud med at løbe 2 kilometer i lundetempo, og jeg havde sagt til mig selv inden, at hvis jeg havde behov for at gå, så kunne jeg bare gøre det. Den måde, jeg har gjort det på, har sikret, at jeg ikke har følt, at jeg tog munden for fuld på nogen som helst måde. Jeg har hele tiden sådan kunne overholde de aftaler, jeg lavede med mig selv, og på den måde er jeg ikke blevet demotiveret allerede, inden jeg gik i gang. Giver det mening? Det er i hvert fald et virkelig, virkelig godt tip, hvis jeg selv skal sige det. Punkt nummer 3, jeg har skrevet på, er planlægning. Hvis man følger mig, så ved man, at jeg er organizing insane. Jeg skriver alt ned. Jeg har planer for alt og alle, og jeg har... Hvis jeg har skrevet ting ned på et stykke papir og har den der mulighed for at tænke det af, når jeg har gjort det, så føles det bare meget mere satisfying. Og når det står sort på hvidt, så er jeg også meget mere tilbøjelig og motiveret for faktisk at få det gjort. For hvis jeg bare siger til mig selv, okay, jeg skal måske nok lige huske at vaske tøj inden dagen om, så får jeg ikke gjort det. Hvis jeg derimod skriver det ned på et stykke papir, på en to-do-liste, så føles det meget federe. Jeg har købt sådan en her i Netto til 30 kroner, tror jeg den kostede. Hvor der faktisk er en decideret to-do-liste på. Man kan se, hvad jeg har skrevet i dag. Der har jeg skrevet, at jeg skal handle. Så har jeg tjekket den af, for det har jeg gjort. Jeg skal rydde op, jeg skal filme video. Allerede i gang. Redigere den, jeg skal vaske tøj, jeg skal planlægge min weekend, jeg skal hente pakker, og jeg skal... Hvad fanden har jeg skrevet her? Meditere, ja tak. Man kan også sagtens bare gøre det på notefunktionen i ens telefon, men jeg føler dig lidt satisfying over at skrive det ned. Det er også bare mig, der er gammel. Punkt nummer 4 er det her med at føre en taknemmelighedsdagbog. Og jeg siger ikke, at man nødvendigvis skal kringe sin sjæl ud og hver dag bare skrive side op og side ned om alt muligt, man er taknemmelig for overhovedet. Men jeg har bare erfaret, at hvis man starter dagen og slutter dagen med at skrive 3 ting ned, enten i hånden eller på sin telefon, som man er taknemmelig for, så bliver ens humør bare meget bedre. Det behøver ikke at være noget stort. Det kan også sagtens være, at du er taknemmelig for, at du har en varm dyne om morgenen, når du vågner. På den måde så går det også op for en, at livet altså ikke altid bare er nederen. Selvom 2020 måske har forsøgt at bilde os andet ind, så er der altså også gode ting ved livet. Og når man tvinger sig selv til at fokusere på det positive, så føler jeg altså også, at det smitter af i ens hverdag. Og det har bare gjort mig gladere at føre en taknemmelighedsdagbog. Så tippet er hermed givet videre. Det femte og sidste tip, jeg har tænkt mig at give videre, er det her med sådan at gøre op for sig selv. Hvad er dine mål egentlig? Og så skrive dem ned sort på hvidt. Der kan man enten gøre det, at man simpelthen skriver det ned i hånden,
Eller hvis man er mere visuelt anlagt, så lav et vision board. Jeg har allerede en video på min kanal, hvor jeg gør det, og ellers så kan man også vælge at gøre det på Pinterest eller i hvilken som helst anden elektronisk app, hvis det er nemmere for en. For det gør altså bare en mere motiveret til at kæmpe for sine mål, hvis man kan se det for sig og ligesom sådan virkelig sætter sig ned og bruger tid på at tænke over, hvad er det egentlig gerne jeg vil og hvorfor. Og det leder mig videre til sidste del af den her video, nemlig mine mål. Jeg har skrevet 5 ting ned, som jeg rigtig gerne vil opnå her i år, og dem har jeg tænkt mig at gennemgå mere. Inden jeg ramser alle mine mål op, så vil jeg gerne lige understrege vigtigheden i at finde ud af, hvorfor man gør det. For hvis man bare skriver et eller andet ned, såsom at jeg vil gerne blive bedre til at sige fra, hvorfor-agtigt. Jeg tror, det gør en mere motiveret, og det bliver nemmere for en at kæmpe for, hvis man ved, hvorfor man gør det. For eksempel så har jeg skrevet ned her, at mål nummer 1, blive bedre venner med min krop og lære at elske dem. Og den proces kommer jeg også til at tage jer med i, så sådan, det kan jeg glæde til. Og det vil jeg gerne, fordi jeg simpelthen synes, at livet er for kort til at gå rundt og hade sin krop, når den kan så meget andet godt. Altså, jeg kan løbe, jeg kan gå tur med min hund, jeg kan kramme min kæreste, og det er bare vigtigt for mig, at jeg ikke bruger mit liv på negative ting, når jeg i stedet kunne lære at embrace, hvad jeg har. Så har jeg skrevet, at jeg gerne vil tro noget mere på mig selv og være bedre til at stå frem med mine holdninger. Og det har jeg skrevet, fordi mit liv i høj grad bærer præg af, at jeg er en people pleaser. Og det kan godt være med til at gøre en lidt indebrændt, at man ikke får sagt fra eller ikke får sagt sin egen mening. Jeg er sikker på, at det kunne give mig noget mere selvsikkerhed og noget mere selvtillid, hvis jeg tog mig sammen og troede noget mere på mig selv og troede på, at det jeg gør er godt nok. Så har jeg skrevet på, at jeg gerne vil gøre, hvad jeg har lyst til, frem for at bruge tid på at gøre det, jeg tror andre vil have mig til at gøre. Det har jeg været slem til hele mit liv, og jeg har baseret rigtig mange af mit livs beslutninger på, hvad jeg troede, at andre synes var det rigtige at gøre. Det har stoppet mig i at gøre rigtig mange ting, og derfor vil jeg gerne blive bedre til at lukke andre ude og så bare lytte til mig selv. Det gælder både i mit private liv, i min karriere, og også på YouTube, hvor jeg har været meget tilbøjelig til at lave videoer, som jeg tænkte, at folk godt kunne tænke sig at se. Hvilket jo selvfølgelig er en stor del af det at lave YouTube. Selvfølgelig skal man lytte til sine seere osv. Men der har også været videoer, jeg har haft lyst til at lave, men har tænkt, det gider folk sgu nok ikke at se. Det bliver de nok ikke så glade for, og derfor har jeg ikke lagt videoen op. For eksempel sådan en video som den her. Så har jeg skrevet ned, at jeg gerne vil løbe med en gennemsnitshastighed på lavere end 6 minutter per kilometer, som er det, jeg løber lige nu. Ej, jeg tror, jeg løber på et sted mellem 6 og 7 minutter per kilometer. Men jeg vil gerne blive hurtigere, fordi jeg gerne vil blive en bedre løber, og fordi jeg gerne vil øge min kondition for forhåbentlig at leve længere og få et sundere liv og helbred og alt det der. Og det allersidste, jeg har skrevet, er, at jeg gerne vil blive bedre til at give mig selv lov til at slappe af. Jeg har rigtig svært ved at sætte mig i sofaen og bare se en serie, uden at få kolossal dårlig samvittighed. Jeg føler hele tiden, jeg skal være i gang. Jeg føler hele tiden, jeg bør gøre noget mere. Jeg føler hele tiden, at jeg bør præstere. Og det er bare enormt stressende og gør, at jeg nemmere brænder ud. Og det har jeg simpelthen ikke lyst til, så derfor så vil jeg gerne være bedre til at give mig selv lov til at slappe af og trække vejret og tro på, at det jeg gør er nok. Det var sådan set alt for den her video. Jeg håber, at I nød at se med. Hvis I godt kunne tænke at se flere af sådan nogle videoer, hvor jeg snakker om sådan noget motivation, inspiration, så må I meget gerne skrive det ned i kommentarfeltet. Hvis I har nogle mål for 2021, må I også meget gerne dele det med mig. Og ellers så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!